Den 1. februar går TV2 Radio i luften. Vi har samlet de bedste stemmer i klassen og er stolte over at kunne præsentere et rigtig stærkt hold. Sidst Kasper Christensen lavede radio, kunne det måles på Richterskalaen. Og sammen med Rico Wigmans krøllede hjerne, er han nu klar til at ryste jorden igen på TV2 Radio. Andrea Elisabeth Rudolph er ikke bare vild med dans. Hun er også vild med radio. Og også Camilla Miranar springer nu ud som radiovært på TV2 Radio. I næsten 20 år har Lars Daneskov været en af landets mest kendte og elskede radiostemmer. Og så er der Tina Bilsbo, som skifter skærmen ud med mikrofonen. Og Michael Dirken Holmfeldt, der fremover kan opleves på TV2 Radio. Martin Brygmann, hitmager, er manden, der giver TV2 Radio sin lyd. Og ikke mindst er der selvfølgelig Thomas Madvig. Sammen vil vi lave den bedste radio i Danmark. Og vi arbejder på højtryk for at blive klar til premieren den 1. februar. TV2 Radio, den er smadret god. Nej, skal se. Se. Hvad sker der? Jeg har lige taget strømmen, jeg skal lige bruge noget herinde. Kæft, så når jeg det aldrig. TV2 Radio, fordi vi også elsker radio. TV2 Radio.